God aften. 1, 2 og 1, 2, 3, 2. Apps, Twitter og Instagram og iPad. En sjov, mens vi sidder i bussen. Apps, Twitter og Instagram og iPad. En sjov, og det giver en nemmere hverdag. God aften, aften. God aften. Mine børn kunne pludselig gå en tur midt på Gammel Kølingevej. Indenfor i stuen faldt temperaturen, og vi fik at vide, at vi skulle tage brusebad. Tag den nye teknologi til os. Apps, Twitter og Instagram og en iPad. Det er sjov, mens vi sidder i bussen. Apps, Twitter og Instagram og en iPad. Det er sjov, mens vi sidder i bussen. 1, 2 og 1, 2, 3, 2. Apps, Twitter og Instagram og iPad. Det er sjov, mens vi sidder i bussen. Apps, Twitter og Instagram og iPad. Det er sjov, og det giver en nemmere hverdag. iPad.